Ødelægger man ikke de små bysamfund ved at lukke skolerne? Vi kan jo ikke stoppe udviklingen. Den her idiot skal ikke lukke vores skole. Og slet ikke vores by. Så er der krig. Knægten er jo kun 11 år. Men hvilke 11 år? Bandrud, han er lærertræk. Hele byen spiller. Nej, sikkert er en spændende lille tennisvær. Så går I væk, din kvindemennesker! Så hvis Lillebyskolen kan skaffe elever ved at lave musicals, så lukker skolen ikke. Goddag, frøken Friis. Han skal stoppes. Skolen lukker, kan I ikke fatte det? Du er bare så øv. En musical til på lørdag. Jeg giver mig. Vi gør det sgu. Og hvis du plaskerne med vand, når du åbner en dør. Jeg har lavet en vise. Den er seriøs. Vi har elsket Anders Sand og Mickey Mouse fra vi var små. Mickey Mouse var vores held, og Anders Sand var vores skud. Men alt er ændret, nu ser verden anderledes ud. Byens politi er ude af drift. Vi er dem, der pakker sammen. Hvad lavede du der? Jeg slår alarmen til. Prøv, hvad sker der, når man slår alarmen til, mens man stadig er inde i rummet? Det er bøllebar! Ja, det forklarer jo alt. Vi vil gerne forhandle. Her der er det mig, der bestemmer. Og der er intet, du kan gøre. Alt magt til børnene!